Vi står i Frederiksgågade, og baggrunden her, det kunne ligne et eller andet i Polen. Men det er det ikke. Det er faktisk i Aarhus. Ja. Og det er jo den store butikstød, vi er i gang med i øjeblik i Danmark. Inden for de sidste års tid, der er altså mange, der er lukket. Altså det kan man jo sige, kun sige ja til. Det er lidt skræmmende at gå igennem Frederiksgågade. Frederiksgågade har desværre de sidste mange år lignet en gade, som var på vej til at lukke. Men jeg vil sige, det bliver værre og værre. Også i og med, at man ikke gør noget ved det. Man kan se her, der er graffiti på væggene, der er huller i væggene. Vinduerne er ikke pudset. Det ser mere og mere snusket ud. Men sandheden er, at der er 440 butikker, der er lukket i Østjylland de sidste to år. Min påstand er, at det er selvfølgelig noget med nethandlen at gøre. Det var den ene ting. Og den anden ting er, at lukkeloven har en kæmpe indflydelse på butikslivet, altså på bylivet. De store kæder, hvor butikkerne ligger uden for byen, de store supermarkeder, de store centre, jamen de har åbent fra kl. 8 til kl. 20 eksempelvis. Og det gør, at det er der folk de handler. Og det betyder, at man ikke tager ind i byen mere. Jamen, hvad kan man egentlig gøre ved det? Vi kan vel ikke bare lige nu lave en ny lov, og så sige, nu ændrer vi lukkeloven? Nej, altså, løbet med lukkeloven, det er kørt. Det må vi indse, og det må butikkerne også indse. Det, man kan gøre, det er, at man kan lave en butik, som er anderledes, innovativ, og man bliver nødt til at tænke nyt. Det vil sige, at jeg bliver nødt til, jeg skal have en oplevelse som kunde, når jeg kommer ind i en butik, som gør, at jeg kommer igen. Det kunne eksempelvis være, når jeg er ude i en butik med min kone, jamen, så er der en plads til manden, hvor ekspedienten kommer og spørger mig, om jeg vil have en kop kaffe. Det kan være en slikpind til børnene. Det kan være så små ting. Men noget, der betyder rigtig meget, det er, at ekspedienten smiler, når man kommer ind. Så service, det kommer i højsædet i den her konkurrencesituation, vi har i øjeblikket? Altså service er nummer et. Der skal ikke engang en god service, men der skal top service til hver evig eneste gang. Man må simpelthen, og det er jo det, der er så færdigt, man må ikke som ekspedient have en dårlig dag på arbejde, fordi det smitter af. Det betyder, at kunden ikke kommer igen. Og det er altså vigtigt. Det betyder noget for omsætningen, det betyder noget for gadelivet, det betyder noget for bylivet. Ellers så bliver vi et Danmark, som bliver fyldt med konceptbutikker, hvor at det er ligegyldigt, om du er i Kolding eller Aarhus eller Randers eller Grenaa, så er det de samme butikker, du møder ude på gaderne. Og det giver altså et trist billede af Danmark. Her til slut, jeres medlemmer, de har det vel også skidt rent privat. Altså jeg kunne forestille mig hele den her lukkelovsproblematik, den giver et problem på arbejdspladsen og privat. Jamen selvfølgelig gør den det. I og med, at man skal møde ind til kl. 20, måske kl. 22 om aftenen, jamen det har en indvirkning på privatlivet. Det er der ingen tvivl om. Man kan ikke komme hjem og lægge sine børn i seng. Så er der også nogle transportproblemer måske. Så der er mange ting i det. Og så ikke nok med det, så hele den her udvidet åbningstid, nu snakker man meget om det grønne Danmark, det betyder jo altså, at man har et væsentligt højere energiniveau i forbrug per butik, end man havde tidligere.